Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brummebasse, min kanal, velkommen til. Jeg vil nu i denne video i dag, i dette klip, i denne her omgang, jeg vil sætte mig over til min computer, så vil jeg simpelthen gå ned i det, der hedder lyd, og så vil jeg prøve at se, hvad vi kan gøre ved det lyd, jeg har optaget til den video her, eller til de videoer her. Simpelthen gå i dybden med det pjat. Og lyd kommer ud i forskellige omfang. Det kan være forskellige mikrofontyper, en stor, en lille, en GoPro, en... nej, det hedder det ikke. Det her, det er en Boya. Det er for eksempel et mærke, der er røde, som mange af jer kender, eller Rode, eller Red. Kald det, hvad du vil. Så er der Lavinere mic, som jeg har på her. Og så er der simpelthen også håndholdt og hvad de nu ellers hedder. Den her, det hedder en Zoom H1N Handy Recorder. Yes, det er det, den der, den her. Og den vil jeg simpelthen sætte mig over til min computer, og så vil jeg bearbejde det derover. Så vil jeg sidde og gøre, hvad jeg kan med at køre lydene lidt op og prøve at fange de her irriterende elementer, som der er i vores, ikke bare stemmer, men også i mikrofonerne, som måske kan forandres, så det er mere behageligt at lytte til på længere sigt. Fordi skal du sidde og kigge på en video i 20 minutter med dårlig lyd, så har du en tendens til at blive irriteret i dine ører, og så gider du højst sandsynligt måske ikke at se mere inden for de første bla. Eller måske så bliver du faktisk så irriteret, at du de steder trænger til ro i dine ører. Så samtidig, når du går i seng, så vil jeg våge påstå, at du måske godt kan være sådan en irriterende hyletone, pivetone. Det er altså tinnitus, der er på vej. Så derfor så skal man også gerne være god mod sine ører og servere en god lyd. Og ikke bare skrue op og så håbe på, at højtalerne de holder til det også, selvom de står og siger skrat, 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 skrat. Det skulle altså have været bedst at sige eller for eksempel. Jeg vil sætte mig over til PC'en, køre introen. Velkommen til beskrivebordet. Sådan her. Jeg plejer at starte det program op. Det har jeg så forberedt, fordi jeg vidste, at vi skulle herover. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg går simpelthen ned i mit program, hvor jeg allerede har taget fat i den, det projekt, vi havde gang i sidst. Og det her er, hvad vi sluttede af med. Et færdigt resultat på det, jeg kalder farver. Og så kommer der noget lyd her. Det er så det, vi skal arbejde med i dag. Fordi det er flot nok, at vi har et godt billede. Men vi skal også have noget okay lyd. For prøv at høre her. Så kommer du, hvis du skal have lært noget visuelt, noget grafisk, noget halløj, som panger lidt mere, end hvad du kan lave over. Se. Det er den lyd, vi har der. Så prøver jeg lige at sætte den her herned. Og derovre i redigering kan du også lave meget. Så kommer der ind det der farvebehandling. Og det der. Jeg ved godt, stemmen ikke passer til læberne. Men det er fordi, jeg satte den bare lige ned. Det var bare lige for at give en idé om de to forskelle. Den øverste hop, det er min gun mic. Den sidder på min kamera, så den fletter automatisk de to filer sammen. Derimod så har jeg min Lavinere mic på min lille optager recorder ting. Og når jeg så har den fil og den fil her, så skal man ind og se, om man kan finde en klap, og det ved jeg, jeg har lagt lige her. Så skal man så ind, vi zoomer lige lidt her, så vi kan se, hvad vi laver, når vi laver noget. Og så kan jeg jo køre den her lidt baglands, fordi den skal hen og ligge sådan cirka her omkring. Det lyder lidt rungende, så det vil faktisk sige, at jeg har ikke ramt plet. Så hvis vi tager den der, og så siger, at det skal nok være... Til højre med den. Ja. Der er nogle gange, så nailer man den i første, og andre gange, så tager det lige lidt tid om at få den til at gøre, som man gerne vil have det. Lad os lige se, den der. Den skal ligge der. Så helt lavet. Der. Til højre med den. Se, det lyder slet ikke så rungende lige pludselig.
Så trykker jeg simpelthen lige Ctrl. Og så markerer jeg den der. Så trykker jeg Alt. Ctrl Alt. Og så et L. Så logger jeg dem der sammen. Så kan jeg flytte rundt på dem her, og så følges de ad. Så er jeg fri for at skal sidde, og hvis jeg kommer til at flytte den øverste, så er jeg fri for at skal sidde og få den her til at passe sammen igen. Så zoomer jeg ud. Og jeg tænker, vi har egentlig ikke så brug for så meget af det her, så jeg kan godt klippe den lidt til. Det gør jeg ved Ctrl B. Og så bruger jeg musen. Nej, det gør jeg ikke. Jeg bruger min piltast baglands. Så trykker jeg Shift V. Så trykker jeg Delete. Og så står jeg sådan cirka her. Så tænker jeg, at jeg trykker Ctrl. Nej, det gør jeg ikke. Jeg trykker Shift. Piltast ud af. Så vi lige får lidt. Lidt af det her med. Sådan der. Så trykker vi Ctrl B, så Shift V, og så har den jo allerede markeret det. Så trykker jeg Delete. Sådan der, så har vi lyd og billede, der passer sammen. Og man kan så simpelthen lige trykke M. Og ved at trykke M, så muter jeg den øverste hår. Og så lad os kigge lidt på læberne. I bunden af det her program her, der har du en fane, der har du nogle, det hedder så faktisk faneblade. Det er rimelig godt ramt, det der. Og bare for sjov skyld og narstreger, så tænker jeg lige, at jeg, prøv at se, om jeg kan flytte lidt på den der. Sådan. Så muter jeg on, muter jeg den der, og muter den der. Så flikker jeg lige lidt mellem de to her, mens vi ser klippet. Og så kan du sådan selv lige vurdere, hvad lyd du synes er bedst. Men den bedste lyd er jo så den, jeg går ind og arbejder på. Jeg kan også godt prøve at give den der et skud, og så se, hvad vi kan få ud af det. Det tror jeg, vil gøre også. Det gør vi lige. Jeg kan godt lide at nørde. Velkommen til. Godt. Jeg trykker play, og så muter lige, unmuter og muter, ikke? Så vi lige får hørt dem begge to. Yes, vi kører. Det er bunden. Og der kommer du fra dit medieprojekt, så går du over i en grov cutting, en grov klippe redigeringsafdeling. Hurtigt kan få nogle ting op på nettet, hvis du har brug for det. Så derefter så kommer du sådan lidt mere fin redigering. Så kommer du, hvis du skal have lært noget visuelt, noget grafisk, noget halløj, som panger lidt mere, end hvad du kan lave over i redigering. For derover i redigering kan du også lave meget. Så kommer det ind i det der farvebehandling, og det er der, vi tager det her klip med ind. I farveredigering. Det bliver spændende. Så selve lyden, den tager vi, og så lægger vi den over i. Så tror jeg ligesom, vi har fået ideen om det, ikke? Godt. Jeg hopper direkte over i fanen hernede, der hedder Fairlight. Fairlight, det er det, der hedder lyden. Det er der, hvor noten den ligger. Så starter jeg, så vil jeg simpelthen prøve at udfordre mig selv i dag. Fordi det er egentlig sjældent, jeg gør det her. Det er kun, hvis der er noget lyd, hvor jeg tænker, det har jeg ikke fået på min Levinere mic. Så jeg er nødt til at redde det, nødt til at gøre et eller andet. Så prøver jeg at gøre noget ved min gun mic heroppe. Jeg kører den helt tilbage. Og det kan man også gøre ved at køre piltasten opad, hvis jeg ikke tager helt fejl. Yes, det kan man. Sådan. Og så skal vi dobbeltklik på den der. Herinde, det er præcis det samme, jeg gør ved den anden herovre. Men jeg gør noget forskelligt med de mærker, du kan se her. Den her, den aktiverer jeg. Den der, den kører jeg hernede på. Den der kører jeg hernede på, og den der aktiverer jeg. Den her, den vil jeg sætte på 100. Jeg har hørt et tip om, at den kan gå op til 120. Alt efter, hvad omgivelse du er i, og hvor meget og hvor lidt bas der er i din stemme osv. Den her over har jeg hørt, at den vil være rigtig god at sætte på 14, så det gjorde jeg. Hurra for det, bare for en gang skyld. Nu må jeg så plejer altid at sidde fedt med den længe. Godt. Jeg tager så her med og fører den her herover og den der derover og den der derover og den der derover. Og det skal du nok få at se, hvorfor lige om lidt. For gain, den bevæger sig helt automatisk, når jeg bevæger dem her. Så det jeg gør nu, det er, at jeg trykker space,
og så hører vi noget lyd, så tager jeg fat i den her, og så fører jeg den opad, så kører den lidt frem og tilbage, så vi kan høre de frekvenser, vi ikke ønsker at have med i vores lyd. Det gør jeg nu. Det kan jeg overhovedet ikke huske lige nu. Men i bunden af det her program her, der har du en fane, der har du nogle, det hedder så faktisk faneblade nede i bunden. Og der kommer du fra dit medieprojekt, så går du over i en grov cutting, en grov klippe redigeringsafdel. Jeg synes så, der var et punkt her, jeg gerne vil have fat i. Når jeg så har gjort det, så kører jeg den her over på minus 10. Og det er faktisk noget, jeg vil gøre med dem alle sammen. På nær 1'eren, den lader jeg stå. 2'eren, det drejer sig lidt om bassen. De her toner, der ligger nede i det her område her. Og den kommer nok som regel til at ligge sådan cirka her omkring. Der kan du fremhæve bassen ved at køre den lidt op. Bare du ikke forstærker de toner, man ikke ønsker selvfølgelig. Og det er jo dem, jeg sidder og piller fra her. De befinder sig over hele skalaen, som du kan høre. Så jeg kører lige på med det her, og så får vi lige set, hvad vi kan gøre ved det. Jeg tager næste punkt. Hvor du så også hurtigt kan få nogle ting op på nettet, hvis du har brug for det. Så derefter så kommer der sådan lidt mere fin redigering. Så kommer det, hvis du skal have lært noget visuelt, noget grafisk, noget halløj, som panger lidt mere, end hvad du kan lave over i redigering. For derover i redigering kan du også lave meget. Så kommer der ind det der farvebehandling. Og det der, det er lige meget. Det er slet ikke det, der drejer sig om. Pointen er, at vi tager det her. Vi tager lyden, går ind og arbejder med. Vi tager videoen her, som er knap så farverig. Og går ind og arbejder med, og panger den op. Og så håber jeg på, at jeg kan gøre et eller andet ved det. Og det minder mig faktisk om, at jeg lige skal herover et sted. Så jeg kan få en sand hvid. Og jeg ved godt, at jeg sidder og snakker en masse, og jeg ved, at det her det bliver nørdet. Så derfor så skal jeg prøve at se, om jeg kan holde den her video kort. Jeg kan ikke endte love, ellers så klipper den op i tre, eller deler den op i tre. Sådan så vi har optagelse og farveprofil og snak, klippearbejde, så har vi kulør, og så har vi lyd. Så jeg tror, jeg deler den op i tre. Nu tager vi lige, fordi jeg mangler noget her bagfra. Noget, der decideret er sådan det, der hedder hvid her, og så skal den holdes op til ens ansigt. Det er sådan, så du kan se farverne. Det er ikke normalt, altså det er ikke den rigtige, det er jeg godt klar over. Det her, det er noget, jeg har lavet af perler, det er en billig udgave. Jeg fandt ud af sådan en ark her, hvis du skal gøre det rigtigt eller købe det et sted, så koster det omkring 11-12. Godt. Så har jeg kørt dem her igennem, og jeg har fået gjort det, at jeg synes, den er måske lidt mere behagelig at høre på, men jeg har også sænket den en smule. Så jeg vil faktisk gå over i min afdeling herovre, hvor jeg klipper og skærer og redigerer. Og så vil jeg markere de her to her. Og ved at markere de to, så kommer den her valgmulighed op over i min inspektor. Og der vil jeg gerne hæve den med 10. Så. Og man kan sikkert også bare trykke det, og man kan også trække den der, så får du mere specifikke tal. Men ved at hæve den 10, så kommer den til at lyde sådan her. Arbejds et eller andet. Der kan man godt høre allerede nu, at der er masser af baggrundsstøj. Lad os lige prøve at tjekke den anden. Men i bunden af det her program her, der har... Og den har vi ikke engang arbejdet på endnu. Så det vil sige, at du har statisk støj på gunmic. Du har ingenting på den her nede, og vi har hævet dem begge to med 10. Måden jeg undgår på at have statisk støj på den her, det er ved at holde den på et lavt punkt. Fordi på et tidspunkt, så går den over i noget, der hedder gain. Så forstærker den på min optagelse. Og så ender jeg også med statisk støj over på min lavinære mic, og det ønsker jeg jo ikke. Så hellere hæve det herinde, uden statisk støj og uden problemer, og uden alt muligt rumklang og sådan noget, så kan jeg nemmere hæve det herover. Så det er lidt fedt. Det er lidt fedt. Jeg går så tilbage til den her. Nu har jeg hævet den 10, og jeg muter lige den der. Så kigger vi lige herover på det her meter herover. Det hedder så faktisk faneblade nede i bunden. Og der kommer du fra dit medieprojekt.
Den ligger ikke helt omkring 10, hvor jeg som regel gerne vil ligge. Så det jeg gør, det er, at jeg går ind i den her. Så fortsætter jeg med at kigge herover, og så hæver jeg den lidt herover. Så går du over i en grov cutting, en grov klippe redigeringsafdeling, hvor du så også hurtigt kan få nogle ting op på nettet, hvis du har brug for det. Så derefter så kommer der sådan lidt mere fine redigering. Så kommer det, hvis du skal have lært noget. Så vil jeg stoppe der, fordi det ser ud til, at det meste, vi snakker, det ligger her omkring. Det må bare helst ikke gå helt herop, fordi så knækker og brister det, og det lyder forfærdeligt, og det går ondt i folks ører, og det er nu værd noget. Så nu vil jeg gøre akkurat det samme med den anden. Så det gør jeg lige. Og jeg trykker Ctrl S, fordi så saver jeg. Hvis den ikke gør det automatisk, men det er noget, du kan sætte den op til. Det er så smart. Det hele, der er styr på den. Bare rolig. Du skal bare lige selv ind og finde ud af, hvordan du gør, for det har jeg ikke selv tjekket op på. Jeg har bare valgt at så sige Ctrl S, så saver jeg hele tiden. Så er det sådan en standard, så er det min egen skyld, hvis der er noget, der er gået mistet. Nå, jeg går i gang med den her. Når jeg er færdig med den her, så tager jeg simpelthen lige og kontrollerer. Så viser jeg lige lydforskellen imellem de to, og hvad der er sket. Så det bliver spændende. Yeah, vi er nærmest så glade, vi kan ikke farme det ned igen. Godt, dobbeltklik. Så skal vi til det her igen. Tilsæt. Der var den. Ned på den der. Ned på den der. Den der. Op på 100. Det var 30. Sådan, det var godt. Alle dem hernede. Hele herover. Og det er så ikke samme punkter, jeg finder. Fordi det er jo to forskellige lydenheder, jeg optager med. I samme lokale. Så det er jo ikke sikkert, at de opfører sig ens. Så nu prøver jeg så lige at se, hvad jeg gør ved det. Jeg trykker space, og så tyrer vi bare. Arbejds et eller andet. Det kan jeg overhovedet ikke huske lige nu. Men i bunden af det her program her, der har du en fane, der har du nogle, det hedder så faktisk faneblade nede i bunden. Og der kommer du fra dit medieprojekt, så går du over i en grov cutting, en grov klippe redigeringsafdeling, hvor du så også hurtigt kan få nogle ting op på nettet, hvis du har brug for det. Så derefter så kommer der sådan lidt mere fine redigering. Så kommer du, hvis du skal have lært noget visuelt, noget grafisk, noget halløj, som panger lidt mere, end hvad du kan lave over i redigering. For derover i redigering kan du også lave meget. Så kommer du ind i det, der hedder farvebehandling. Og det er der, vi tager det her klip med ind. Så tager vi det klip her med ind i farveredigering. Det bliver spændende. Så selve lyden, den tager vi, og så lægger vi den over i det, der hedder Fusion. Nej, Fusion, det er pang-pang. Så er der color grading, color. Jeg kan ikke huske, hvad fanebladene lige hedder dernede. Det er lige meget. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Pointen er, at vi tager det her. Tager lyden, går ind og arbejder med. Vi tager videoen her, som er knap så farverig. Og går ind og arbejder med. Og panger den op. Og så håber jeg på, at jeg kan gøre et eller andet ved det. Og det minder mig faktisk om, at jeg lige skal herover et sted. Så jeg kan få en sand hvid og... Man kan godt gøre det i forhold til, hvordan man kigger på spektrene. Det er noget værre ævel. Jeg ved godt, at jeg sidder og snakker en masse, og jeg ved, at det her det bliver nørdet. Så derfor så skal jeg prøve at se, om jeg kan holde den her video kort. Jeg kan ikke endte love. Ellers så klipper den op i tre, eller deler den op i tre. Sådan, at vi har optagelse og farveprofil og snak. Klippearbejde, så har vi kulør. Og så har vi lyd. Så jeg tror, jeg deler den op i tre. Nu tager vi lige, fordi jeg mangler noget heroppe bagfra. Sådan her. Så skulle der gerne være noget, der decideret er sådan det, der hedder hvid her. Og så skal den holdes op til ens ansigt. Det er sådan, så du kan se farverne. Så skulle der gerne være noget, der decideret... Fra dit medieprojekt, så går du over i en grov cutting, hurtigt kan få nogle ting op på nettet, hvis du har brug for det. Så derefter så kommer der sådan lidt mere fine redigering. Så kommer du, hvis du skal have lært noget visuelt, noget grafisk, noget halløj,
som panger lidt mere, end hvad du kan lave over i redigering. For derovre i redigering kan du også lave meget. Så kommer du ind i det der farvebehandling. Sådan der. Det er simpelthen det, jeg gør, hvis jeg ikke er over i 17'eren, så putter jeg en limiter på, sådan så jeg ved, at den ikke går over 10. Så det vil sige, at de gange, hvor den går op i rød, eller jeg hoster, eller et eller andet, så kan der altså godt komme helt derop. Og det har jeg forsøgt at undgå ved at sætte en limiter på. Men lad os så prøve at høre forskellen fra den ene til den anden her. Og vi starter med den, vi har hørt på, som er Lavinia Mic, og så går vi over til Gun Mic. Og det er der, vi tager det her klip med ind. Så tager vi det klip her med. Det bliver spændende. Så selve lyden, den tager vi, og så lægger vi den over i... Det er jo ikke mig, der er sket ved det. Ved den her op. Man kan stadigvæk høre det der statisk støj, og man kan stadigvæk høre rumklangen. Og den tomhulede. Altså, den virker meget hul, den her op. I forhold til den her ned. Den virker meget fyldig og behagelig at høre på. Det der hedder... Fusion. Nej, Fusion, det er pang pang. Så er der color grading color. Jeg kan ikke huske, hvad fanebladene de hedder dernede. Det er lige meget. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Pointen er, at vi tager lyden, går ind og arbejder med. Vi tager videoen her, som er knap så... Og går ind og arbejder med, og panger den op. Og så håber jeg på, at jeg kan gøre et eller andet ved det. Og det minder mig faktisk om, at jeg lige skal herover et sted. Så jeg kan få en... Nu skal jeg lige se. Har jeg klippet det ud? Det har jeg faktisk. Vi strækker den. Så henter vi en. Det kan man nemlig også. Hvis man fortryder, at man har måske klippet for kort eller for langt eller et eller andet, så kan man lige gøre sådan der. Og det jeg faktisk gerne vil have med, det er det her. Der sidder jeg helt tavs inde i lokalet. Så det vil sige, at det giver mig en mulighed for at vise dig det her statisk støj, som jeg har snakket om. Lad os lige se. Derover. Ctrl-S. Og vi kører på den der. Så kommer der statisk støj, hvis jeg ikke tager fejl. Ja, hvad hedder den? Den der væsen i baggrunden, det er statisk støj. Støj, der ikke nødvendigvis skal være der. Prøv at tage akkurat det samme her med den anden. Og se, hvad der sker ved det. Ja, hvad hedder den? Den er overhovedet ikke så høj, eller overhovedet ikke så væsende. Men den er der. Arbejde. Og det kan du jo selvfølgelig ikke gøre noget ved, altså. Men du kan ikke høre den på samme måde, når den bare ligger hernede. Du kan jo godt høre... Nu sætter vi begge to på 10 igen. Du kan jo godt høre statisk støj på den her op, bare ved, at den kører på der, hvor vi startede. Den er jo bare for at forstærke den og vise dig det. Ja, hvad hedder den? Så lad os prøve at se herovre. Ja, hvad hedder den? Men det er jo min egen PC, vi kan høre lige i øjeblikket. Der står væser her i baggrunden. Og det er selvfølgelig heller ikke super smart, det ved jeg godt. Men det næste vi så gør nu, det er, at vi tager fat i den her lille rumraket her. For nu er vi jo sådan set færdige. Vi kan også, være mega træls. Det tror jeg faktisk lige, jeg vil. Jeg vil være mega træls. Skal vi ikke gøre det? Jo. Vi går her tilbage. Og så gør vi sådan der. Så trykker vi Ctrl-C, vi kører den herover, Ctrl-V, og så hæver vi den, og så hæver vi den igen. Sådan der. Det er samme video, samme længde, samme sted den ligger. Det hele det er, som det skal være, bortset fra, at der er bearbejdet på den kanal, og ingenting på den kanal, og ingenting på den kanal. Så jeg muter den der, jeg muter den der, og jeg muter ikke den der, for den skal vi bruge nu. Det kan jeg overhovedet ikke huske lige nu.
Men i bunden af det her program her, der har du nogle, det hedder så faktisk faneblade, nede i bunden. Medieprojekt, så går du over i en grov cutting, en grov klippe redigeringsafdeling. Kan få nogle ting op på nettet, hvis du har brug for det. Så derefter så kommer der sådan lidt mere fine redigering. Så kommer det, hvis du skal have lært noget visuelt, noget grafisk, noget halløj, som panger lidt mere, end hvad du kan lave over i redigering. For derover i redigering kan du også lave meget. Så kommer det ind i det, der hedder farve. Tag det her klip med ind. Så vil det klip her med ind i farveredigering. Det bliver spændende. Så selve lyden, den tager vi, og så lægger vi den over i det, der hedder Fusion. Nej, Fusion, det er... Så er der Color Grading Color. Jeg kan ikke huske, hvad fanebladene de hedder dernede. Det er lige meget. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Pointen er, at vi tager det her. Tager lyden, går ind og arbejder med. Vi tager videoen her, som er knap så farverig. Og går ind og arbejder med. Og panger den op. Og så håber jeg, ved det. Og det minder mig faktisk om, at jeg lige skal herover et sted. Så jeg kan få en sand hvid. Og... Man kan godt gøre det i... Sådan der, så har vi fået en idé om, hvad de forskellige, hvad vi har gjort ved de forskellige. Jeg har sådan set bare kopieret den, og den der, den svarer til den øverste lyd, den der, den svarer til den nederste lyd, og det kan du genkende på din navn her. Så de ligger skiftevis hernede, og det er derfor, jeg sad og skiftede lidt imellem dem. Det var simpelthen for at give dig en idé om, hvad vi har gjort og hvad der er sket. Så det er, hvad jeg har fået præsteret at gøre ved den lyd her. Så tager vi simpelthen og går herover. Vi er klar til at sende den afsted. Så for at... Jeg vil selvfølgelig ikke sidde og bruge utrolig lang tid på at sende det her klip afsted. Så jeg stopper den bare her. Det sker der ikke noget ved. Men du kan også, som du kan se her, så kan du lave in and out points. Hvis jeg for eksempel kun vil have det stykke der med af videoen, jamen så kan jeg gøre det. Og så... Det viser lige. Vi kalder simpelthen den her F-A-R-V-E og lyd. Sådan der. Vi går ind og finder en lokation. Det bliver den der. Nej, det bliver ikke den der. Det bliver den der. Sådan der. Og så siger vi save her. Så går vi herned, så siger vi, at vi vil gerne have det som en MP3. Når vi kommer herned, går vi ind, og så siger vi, at vi gerne vil have den her til at gøre. Sådan der, så skifter vi den til fra 80 til 30.000. Og så her er du faktisk klar til at så sige, jamen det er super, jeg kører den derover, så ligger den herover. Men jeg vil faktisk godt gerne have en sektion af det der med. Nå. Så det vil jeg. Ja, det vil jeg godt gå. Så trykker vi den der cursor, markøren, linjen, klipviseren, tingesten. Den kører vi herover. Så trykker vi I for ind, og så trykker vi O for ud, eller out point. Og så kan vi sådan set også lave den. Så går vi herop, så siger vi, at den skal så hedde 1. Og så går vi herned, så kigger vi dobbelt op. Det er, som det skal være. Og nu kan vi så add den til queue. Sådan. Og hvis vi så gerne siger, at jeg vil faktisk også gerne have resten med, for de to clips der, dem skal jeg bruge til noget undervisning eller noget halvøj af en eller anden art. Så går man herud. Vi er simpelthen for langt væk. Jeg zoomer lige lidt ind her. Sådan der. Og så siger jeg, sådan. Bum, Carl. Så er den lige så fin, som den skal være. Og så går vi hen og giver den et helt andet navn. Så siger vi, at den hedder, ja, helt andet navn. Det gør vi ikke. Vi fortsætter bare, så putter vi et andet tal på. Så siger vi 2. Sådan. Og så går vi lige tingene igennem igen. De er, som de skal være. Vi siger add to queue. Der er selvfølgelig ingen grund til den farve lægger 2.
og den renderer to, og den kører to gange lyd. Så det bliver nok rimelig hårdt for PC'en, det her måske. Jeg tror lige, jeg prøver noget her, så ser vi, hvor godt det går. Jeg tager simpelthen den øverste video her, så trykker jeg fjern. Sådan der. Så går vi hen, og så fjerner vi, så tilføjer vi den lyd, for den lyd vil vi gerne have. Sådan der. Sådan skal det være. Og det skal du altså lige huske, når du renderer, at skal du bruge den lyd, eller den lyd, så skal du lige huske at afmarkere den, som du skal bruge. Jeg skal bruge den nederste lyd her, hvis du ikke bare vælger at sige Ctrl Alt L, markerer du den, og så trykker du baglandsknap. Sådan. Og trykker du delete her, så fjerner du det hele alligevel. Fordi at den forsvinder, så forsvinder det ovenover og under neden også. Og hvorfor? Det må du ikke spørge mig om. Så derfor, der er forskel på ting, hvordan man lige gør det. Og fortryder man? Nej, det har vi taget i en video før. Sådan. Så er der det der. Det kan man selvfølgelig bare rykke en linje op, hvis man har lyst til det. Og det kan man gøre ved at sætte magneten på, så er der mere styr over det. Så klikker den til, som du nok kan se der. Ikke? Du, bum, bum. Det er nok nemmere at se her. Bum, så hopper den lige på der. Bum, så hopper den lige på. Godt. Og den vil vi gerne have til at lægge herinde. Så er jeg lidt spændt på at se, om jeg skal lave det hele om hernede. Men vi tager en chance og skyder en bamse. Ctrl S for save. Sådan der. Kommer hernede. Og der ligger tre jobs. Hvis du gør sådan her, så er det det bedste. Fordi så får du alle tre jobs med. Jeg tænkte nemlig bare første gang, det er ligesom begyndte at bruge det her program her, at den renderede bare en af gangen op fra ned. Det gør den ikke. Den markerer, det sidste job, du tilføjer, det er markeret. Så det vil sige, at det bliver det job her. Og trykker du så render, så er det det job, den renderer. Men vælger du at gøre sådan her, hvilket er klart det smarteste, og så trykker på den her, så starter du med at rendere, og så renderer du alle tre jobs, hvis du ikke har flere. Sådan. Godt. Jeg vil simpelthen lige her efter, at vi har renderet den her, og nu kan sidde og kigge på alle de her fine minuttal herude i tiden, så sidder du sikkert til dig selv og tænker, wow, den tager lang tid om det der, mand. Det var da helt vildt, den tager lang tid om det der. Ja, det var jo vildt, den tager lang tid. Jamen ved du hvad, nu skal jeg lige fortælle dig en ting, og det er ikke bare to ting, det er heller ikke tre ting. Nej, det jeg gerne vil fortælle dig, det er sådan set, nu skal du huske, at det her det er både farvebelagt, vi har ikke klippet og skåret i det, og det er kun 4 minutter langt. Det ved jeg godt. Jo mere du har, jo længere tid vil det selvfølgelig tage. Men du har både farvebelagt det, du har lagt tre noter på, du har været inde og pille ved lyden. Du gør jo mange ting i det her program her. Det er jo ikke bare klip, skære, bang, bang, og det er det. Du bearbejder jo hele pivetøjet. Hvis du så oven i købet, udover ændret din lyd, og du havde ændret din farve, og du havde valgt at klippe og skære, og har lavet et klip på 20 minutter, jamen, så lige tilføj noget fusion. Så er der ingen tvivl om, din computer vil gå hen og bræk nakken, dø af det, gør et eller andet forfærdeligt, spring ud fra et vindue, tænk, aldrig mere. Men det kræver altså også en ordentlig computer, når du begynder at arbejde med Fusion. For Fusion, det er der, hvor for eksempel du kan lave, hvad gjorde jeg ved den? Jeg har jo lavet den her Fusion, nu skal vi lige se, om vi kan finde den. Den her har jeg lavet. Den her har jeg lavet over i Fusion. Det tager 5 sekunder. Det lyder ikke meget. Men min computer kunne godt klare det. Det er slet ikke det, og den er lavet her på bærbaren. Så det er ikke alt, den vælter, men det er udelukkende det her klip, jeg har arbejdet med den dag. Det er lavet i Fusion fra bunden af. Der er ikke noget som helst, jeg har hentet nogen steder, eller gjort noget som helst nogen steder. Det er rent og skær fra bunden. Ingenting til det der. Det er lavet i Fusion. Så det er ikke fordi, at det ikke kan lade sig gøre at bruge Fusion. Det er slet ikke det, han sidder og siger. Ham den gamle. Godt, så synes jeg lige, vi tager en hurtig kigger på det færdige klip, sammenlignet med det gamle klip. Det her, det er, hvor vi startede. Og så kører vi igen. Og så kigger vi heromme bag ved mig. Altså, jeg har kun den ene lampe her. Kan du finde en mellem? Det her, det er, hvor vi er. Men det skal nok vise jer lyset op og gøre ting og sager. Nu er klokken. Jeg har... Det er jo et resultat, jeg er sådan rimelig stolt af. Farverne er lækre at se på. Det kan godt være, det er måske lige overkantende mørk. Men igen, jeg sidder altså også med en 5 mm tynd skærm. Og det er en bærbar PC. Jeg har forsøgt at bruge scopes. Og jeg har nok gået lige til den sorte side. Det vil jeg gerne erkende. Men det er jo dit eget valg. Det her det er jo en form for kunst.
Der er noget kunstligt over det. For det er din video, det er dig, der bestemmer udtrykket i den, når det kommer til farver. Farver, det kan du vælge at gøre manden lille, hvis det er det, du har lyst til. Du kan vælge at gøre hele billedet lille, hvis det er det, du har lyst til. Altså, når det kommer til farver, så er det stort set kunst, hvordan man vælger at gøre det, hvis du kan holde ud og se på det, ikke? Så det er sådan set det. Jeg vil simpelthen sige, at det var det for mig i DaVinci Resolve. Og det her, det var 15. De er altså frem til nummer 17 i dag, og den er super lækker og kan noget mere inde ved lyden, og den kan noget mere i det hele taget. Så det synes jeg bare er super dejligt, og jeg er så glad for, at jeg kunne hjælpe dig, hvis du har brugt det her og kan bruge det her til noget. Men jeg kommer lige ud af PC'en, og så siger jeg lige ordentligt farvel. Det var lyd. Det var, hvad jeg gør ved min lyd. Og det er sådan, jeg synkroniserer den også, og så videre. Så det er simpelthen bare... Jeg gør ikke mere nu, udover at rendere den, så du kan se den. Godt. Jeg er den, der smuttede. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.